Så han der i det der kvart. Det sviger. Det ved I nok allerede. Jo. Du lige stille. Nej, det er Anders, jeg vil egentlig godt have lov til at sige tak for sidst. Og det var en fornøjelse at være i Silkeborg med dig og alle de andre. Jeg havde også mye gerne. Ja, havde du ikke det? Jo. Hvor er min brud? Hvad er din yndlingskage ved bageren, Anders? Mangler det der? Det er da godt. Det mangler sådan lidt over det hele. Skal han have mere i bukserne, kanskje? Ja. Hold da op. Nu ved jeg, hvordan nej, hvad hedder hun? Hende der, det der med to røv. Kim Kardashian har det. Det var lige på body implants. Nice. Altså, jeg har hul i det brug, så den har jeg jo ingen anden. Nej, lad os se. Så slår lynen ned. Fuck! Det lugter sgu allerede hvad? Er det dejligt, Anders? Ja, indtil det begyndte at svige. Ja, tillykke med fødselsdagen. I morgen er der Anders' fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en kanelsnegl som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kage og det kommer godt nok land. Wow. Ren igen, Anders. Det er dejligt, jeg bliver mig her. Nej, det er lidt snud. Vi ses, Seppi. Vi skal ind i tørvejr. Hvorfor står I alle sammen derovre? Hej. Jo. Nej. Må man godt gå ind under en træ i korten her? Nej. Anders, der kommer vand lige om lidt. Det regner. Det er da helt vildt. Ja, det må jeg også sige.